I dag skal vi hilse på en mand, jeg rent faktisk nu, som elsker dyr. Og han elsker dyr så meget, at han rent faktisk har Danmarks allerstørste samling af plastdyr. Så velkommen til dig, Preben. Er det så, man udtaler ordet? Jeg hedder sgu ikke Preben. Jeg hedder Preben. Preben. Okay, Preben. Og hvor kommer det specielle navn fra, hvis vi lige skal slå det fast? Ja, det kommer fra min far. Mellemnavnet har jeg fra min mor. Og hvad er det? Preben. Ja, jeg havde tippet, det var noget fra Sønderjylland, men det er så forkert. Ja, du samler på dyr af plast. Lad os prøve at se en gang, du har stillet mig op her. Ja, der er nogle kærester bare her. Det er kærester? Det er kærester. Der er nogle kærester bare her, og det her kan alt ske lidt kedeligt herovre. Okay, det vil sige, man kan næsten sige, at du har stillet mig op, som om var du en kan man sige, moderne Noahs ark med dyrene. Jeg har sgu ikke nogen moderne Noahs. Jeg har kun de dyr, jeg selv kan lide. Der er ingen gæst, vel? Nej, nej. Jeg kan ikke lide gæst, de blærer sig. Nej. Med hovedet. Nej, det synes jeg nu ikke. Det synes jeg nu ikke, de gør. Og det er synd for gæsten at sige, men de er nok også glade for, at de ikke er med. Det må jeg sgu slå ihjel. Nå. Godt. Og hvad gør du så med de plastdyr der? Hvad er det, de går ud på? Jeg parer dem. Ja? Du parer plastdyr? Det kan jeg godt lide. Okay. Det vil så sige, at jeg nu har en gæst, der om natten sidder og trykker plastdyr mod hinanden. Er det sådan, jeg skal tolke det? Jeg ved, de parer sig om natten, for fanden. Ja. Jeg kan høre dem igennem væggen. Godt. Det var fint. Tak for det. Du kan ikke høre plastdyr parer sig. Hvordan lyder det? Du kan jeg da så høre plastdyr parer sig. Waggedy, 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 waggedy. Ja. Siger de om natten. Jeg tror, det er noget andet, du har hørt. Det skal vi ikke komme ind på nu. Det var fint, du kom. Mægtigt. Fordi det kan man ikke høre plastdyr, så jeg tror, der er noget galt her med dig. Nu parer de sig igen. Nej, de parer sig ikke. Tak for i dag, tak for dig. Tak til dig, Preben. Ja, tak for det. Nu parer den sig. Ja. Nu parer den sig, fanden. Der er ikke nogen, der parer sig herinde. Mm. Så skal vi have en breaker på. Vi skal... Tak fordi du kom. Stop. Tak fordi du kom. Breaker. Lad os bare få en breaker på. Hold op med det der, det lyder mærkeligt. Lad være at røre ved dyrene, hvis...